I en ny dansk vandsport gælder det om at plaske så højt som muligt. Det lyder nemt, men det er en smertefuld sport. Derfor var deltagerne nervøse og publikum forventningsfulde, da de første danske mesterskaber i dag blev afviklet i Aarhus. Publikum levede med, og deltagerne var nervøse. Jeg har ikke sprunget fra 10 meter så mange gange før, en enkelt gang. Så jeg glæder mig lidt til at se, hvor ondt det gør. Søren Bertelsen var en af deltagerne i det første DM i vandbombe i Aarhus. Fra 10 meter skulle deltagerne lave den vildeste bombe for at vinde. Til at løfte stævnet var den tyske verdensmester og hans følge med for at lave show. Most of the time it hurts up here, then you got here at the inside and on your back. Og de imponerede med total frygtløshed. Efter tyskernes show begynder DM. Der er spænding på vippen. Jeg vil være rigtig bange nu her. Det er noget, der bare skal overstås, tror jeg. Søren Bertelsen tager sit første spring på benene. Og det imponerer hverken publikum eller dommere. Men publikum kan generelt lide, hvad de ser, og få deres forventninger opfyldt. Hvad er det, der er så fascinerende ved en bombe? Det ved jeg sgu ikke. Det kan gøre afsindig ondt, tror jeg. Anden runde går i gang. Deltagerne er mere modige nu, og flere høster topkarakterer. Kan du mærke det? Ja. Søren Bertelsen tager sit andet og sidste spring, men har stadig ikke mod til topkarakterer. Han ender som nummer chok ud af 11 deltagere. Nu vil vi se, om jeg kan komme tilbage næste år og gøre det lidt bedre. Det danske vandbombe-landshold tager i næste måned til VM. Det foregår i Nürnberg i Tyskland. Og fra den mere strømlinede version af bevægelse i vand til det absolut modsatte. For i dag var der nemlig DM i vandbomber, altså den slags de fleste drengerøver udfører fra badebroen, uden at tænke nærmere over det. Men der findes faktisk både DM, EM og VM i den slags. I morgen venter endnu en varm dag på cykel på gensyn.